et dejligt vintertracks. Kender I det, man når til vinteren, og så bliver det hammerende iskoldt. Men fisketørserne skal stadigvæk ud og lege. Så laver vi det her tracks, fordi ellers så får man altså is i de der øjer. Det bliver man en smule træt af, når man går derude. Sidst jeg var nede, der frøs lignen simpelthen fast i øjerne. Jeg smører bare hjulet totalt ind i det her. Det får bare en ordentlig tur. Så selvfølgelig ikke bruge sin allerfedeste line. Så alle øjerne, hele hjulet, får lige sådan en tur med den her. Man kan også gøre det med vaseline, men jeg har faktisk bedre erfaring med det her silikonhalløj. Det tager altså det værste sne og is. Selvfølgelig kan man ikke undgå det, når der er hardcore frost. Det bliver selvfølgelig slidt af efterhånden, så man kunne måske tage den med. Så giver bare hele butikken en ordentlig smørbase her. Faktisk også gjort det her, at mit liner har været rimelig slidte. Et dejligt vintertracks. Alaska-silikon med pensel. Det virker meget godt. Det er et skud værd. Knækker mig ikke. Godt jul og nytår.